Ja, jeg er på nu. Det her vi har boet i de sidste halvanden uges tid. Ned ad den her trappe, hvor der er sollys, som vi kan give vej om aftenen til. Ikke kun i Danmark, kan man kan den slags. Det er smart. Der piler små gekkoer og sommerfugle. Kæmpe store sommerfugle, som Tue er enormt glad for. Og der står Tue. Der står Tue og tager imod. Kan du ikke vise os rundt, Tue? Det er så fedt. Jo. Har rodet lidt. Her har vi stuen. Så har været vores kontor. Den sidste stykke tid. Nu er det ryddet. Helt vindflag. Eller noget. Og lille turen herud i vores lille køkken. Have tanken om alt det på, hvad der er blevet spillet af det her bord. Det er til at blive helt sentimentalt om mig selv. Og vores kæmpe køleskab. Ja. Kan ikke det der cola og aloe vera dag? Som nu er fyldt med godterier til Mrs. Lewis. Ja. Skal Kasper have sin aloe vera med? Øllerne står fra Stala. Den skal vi have med. Men turen er jo slet ikke slut. Nej, vi skal have øllerne med. Fordi nu går det nemlig mod Oda Cavetta, og det glæder vi os meget til. Her er vores meget sammen med gaskomfur, som vi bruger meget. Så siger vi klik, klik, klik. Ej, hvor er det smukt. Sådan der. Og herude bagved, det er herude, der lugter af hundepis. Det er fantastisk, det er der, vi hænger vores tøj til tørre. Very nice. Skal I se stedet? Der ligner et eller andet, hvor der har boet nogen i 2 måneder, og der var holdt på at 2 måneder. Og en masse håndklæder, ja. Så ryddet skal det være. Meget skidt, men det lever vi nu. Og her har Kasper helt ligget flettet fingre og ben og alt hvad de ellers har flettet. I 2 uger. Det er altså meget sødt. Hæng på. Ja. Herinde har vi haft lidt mere forvanlighed. Selvstændighed. Det er dybt. Formelig nogen af skal der træffes seng. Og her har jeg fået. Ja. Så kan vi lige se ud her på vores fine terrasse. Skal vi lige se på den igen, inden vi gik? Er du med? Jeg er med. Og endnu en gang forbi our living room / office. Ej, hvor fint. Og herude er der også lidt en masse sol. Så begynder det at regne. Det er godt skidt meget ekstra fint, som det er bare. Hvordan har vejret ellers været? Det har været fantastisk. Vi har haft et regnvejr i gang med eftermiddagen, men det har været småtterier. Nu begynder det så at regne, og vi er på vej væk. Kunne det være bedre timet, tror jeg.